Alright, jeg er tilbage lige efter en Steelers sejr imod ude mod Chiefs, og jeg vil gennemgå runden her i min playoff edition af en rigtig playoff edition af det NFL playoff her i divisional round, hvor vi virkelig kom i gang med playoffs. Vi havde især om søndagen, der var der nogle fremragende fodboldkamp. Lørdagen er ikke rigtigt. Det var halv effi. Men lad os starte med min lille overraskelse. Seahawks bliver smadret, altså fuldkommen smadret imod Atlanta Hawks. Ikke en chance havde de. De var helt væk, Seahawks. Der er secondary, og det, hvis man følger mig lidt på, jeg skriver for SofaVolt inde under deres NFL-kamp, og det er shameless, så, hvad hedder det, shameless selvpromovering, men der er altså et problem i Seahawks, når Terrell, eller hvad filen han hedder, safetyen, i stedet for Earl Thomas ikke er med. Det var et kæmpe matchup problem. Og så samtidig, Deshaun Shett kunne slet ikke match up. Og for den sags skyld egentlig også Sherman. Og det lignede fuldkommen det samme opgør, som for tidligere i sæsonen, hvor den eneste grund til, de vandt, det var, at offense virkede. Det gjorde det også dels for dem i den her kamp. Problemet var bare, at de kunne simpelthen ikke flytte bolden overhovedet på grund af, eller Seahawks kunne ikke flytte bolden offensivt, og deres forsvar kunne overhovedet ikke lukke af. Russell Wilson spiller egentlig en hæderlig kamp. Det er ikke hans skyld. Og folk lige kan sige, hvad de har lyst til om ham, men det er ikke hans skyld, at de taber den kamp. Ret skuffet. De får en tidlig skade på deres, hvad det er, deres right tackle med deres rookie. Jeg kan ikke engang huske, hvad filen hedder. Ufattig eller et eller andet, som går ud. Og det ser okay ud til starten med ham, de får ind, men han koster så dyrt. En håbløs safety, hvor han træder ovenpå Russell Wilson, og det er selvfølgelig koordination og alle de der ting. Men det hele, det begynder. Man kan se lige så stille, de kommer begge hold, kommer blæsende ud og scorer touchdown begge. Man sidder og tænker, den der vinder det her opgør, det bliver altså det forsvar, der først sætter down og begynder at spille god fodbold. Og Seahawks defense kommer aldrig ned på jorden igen, fordi de eksisterede jo nærmest ikke. Deres linebackers var elendige i kampen. Jeg er sjældent nogensinde siddet og tænkt, hvem spiller linebacker for Seahawks. Jeg har aldrig set en så sølle præstation. Folk kan brokke sig lige så meget, de vil lyst til over deres pass rush, men det er kraftedme altså også umulige betingelser, når du ikke kan have et coverage sack nogensinde. At du ikke på noget tidspunkt, at alt det skal, det er jo ikke sådan, football fungerer. Når du spiller imod, så går du et offense, så skal secondary være bedre. De havde problemer hver eneste gang, de blev isoleret. De havde problemer med alle spillerne. De havde gigantiske huller. De kunne ikke stoppe løbet, om det så galt deres liv. Altså, fuldkommen håbløs. Så det virker ikke engang, som om de har gameplanet imod Coleman eller Freeman. Deres linebackers så helt forskrækket ud, nærmest når de skulle prøve at contain dem, når de gik in motion. Og det var altså et problem, og det kunne man se for lang afstand fra. Dem må man altså ikke lade stå alene på nogen måde. Og det var bare et problem gennem hele kampen. Og deres pass rush var der nogle gange for Seahawks, men de har bare ikke de der plays, der de skal have. Og selvfølgelig, Seahawks har nogle nøglemomenter i kampen, hvor de skyder sig selv i foden. Og det er en meget, meget stor del af historien. Det er, at Seahawks, de fejler helt aldeles. De spiller på niveau med Oakland Raiders i løbet af sæsonen, med alle de frygtelige penalties, de laver. De skyder sig selv hele tiden. Hver eneste gang, de er i nærheden af halve momentum i kampen, så fucker de det op med penalties. De lukkede nærmest Falcons ind i kampen på alle de penalties, og de blev bare ved og ved og ved, og det virker som om, de tillader sig selv, og det har været en trend, der har været i sæsonen for Seahawks med, at de tillader nærmest. Altså, man har set alt det der bras, der foregår ude på siden, og som sagt, det går fint nok, og det er sådan, det er, og der er aggression og alt det der med. Det virker bare sådan lidt for meget, og det er selvfølgelig at overanalysere tingene, fordi tingene er gået okay. Men der har været mange af de der sekvenser, og man kan altså se, at der er,
der er godt nok meget tension imellem spillerne, og det er fint nok. De virker bare ikke som om, det distraherer dem nogle gange. Altså som sædvanligt, så er der problemer efter kampen med kommentarer ud af locker roomet, og et eller andet sted siger, at Atlanta, de kører bare lige så stille hen over dem. Altså, og de har deres momenter, hvor de er lige ved at smide bolden væk, og man sidder og tænker, nej, ikke Atlanta. Nu gør I det ikke engang til, men de får reddet det. Deres O-line gør en kæmpe forskel. Jeg vil sige, deres defense, det er fint. Altså, deres pass rush er rigtig fint med Vic Beasley, eller hvad fanden. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, Vic et eller andet. Det er helt håbentlig, jeg kan huske det. Jeg synes stadigvæk, deres secondary er rimelig spotty at kigge på, og for min... Altså, jeg sidder bare ikke med en følelse af, at den kommer til at være helt fejlfri i næste kamp mod Packers, spoiler alert. Ja, men man kunne i hvert fald se en del gange, hvor de havde nogle rigtig dårlige sekvenser imod Seahawks. Receiver, især Doc Baldwin havde de problemer med. For den sags skyld, så havde de altså også kæmpemæssige problemer til tider med Graham. Vil jeg ikke forstå, hvorfor de ikke udnyttede lidt mere. Nå, videre til næste kamp. Der er Patriots, som på papiret savede Texans midt over. Jeg har nærmest lyst til at sige Texans. De offense savede Texans midt over. Det er deres defense spillede den perfekte kamp. Altså, jeg kan ikke komme på en bedre måde, man kunne spille den kamp rent defensivt. Men deres fucking offense er så gudsbenådet rådent. De er så dårlige, at man kan simpelthen... De er lige til at lukke op og skide i. Det er så ringt, det de leverer. De har uendelig mange chancer for at score. Og hvad fint er det, de laver? Brock Osweiler, det er den mest patetiske throwing motion, jeg nogensinde har set. En hver cornerback, skal også der safety, kan nå at reagere på grund af, at han laver den lorte motion. Man kan brokke sig lidt over, at de ikke bliver mere fri, og de... Nogle frygtelige droppede passes. Will Fuller er en virkelig kriminel en. Generelt, Texans offense tog bare ikke chancen. De havde alle tiders mulighed for at vinde. Deres defense lukkede og slukkede nærmest Patriots fuldkommen. Og Patriots så virkelig dårligt ud i første halvleg, hvor de faldt fra hinanden på offense. Altså, de intet run game overhovedet. Brady konstant under pres. Hele tiden. Mirakler, der ikke skete større turnovers eller andet. Det var simpelthen så heldigt. Og jeg må sige, altså... Jeg kan sagtens se dem tage mod Steelers, som de skal møde. Endnu en gang, spoiler alert. Der er altså huller. Og det er der. Og det, man kan sige, hvad man ved om, at de kommer tilbage i anden halvleg, men det er baseret på nogle frygtelige turnovers, som især Brock Osweiler fik lavet. Som de så kan flot for udnyttet, men det nytter ikke noget, at man skal bruge en halvleg på det der bras der. Og det virkede egentlig ikke, som om de havde en decideret løsning. Altså, som sådan anden end at få lidt tempo i det her, og så bare virkelig. Altså, det konstant fysisk kampe over det hele. Og det er selvfølgelig, der kommer før eller siden play. De havde nogle gode tight end spil, og De har altid et mismatch, det er det, de fremadrende siger, men de har edderpack med også nogle sekvenser, og det er centimeter, det gælder om, hvor man bare må give kredit til Brady for hans kast. Det er sit med nogle gode kast, og det er det, man altid, altså med Brady, du bliver nødt til at komme ind og presse ham. Han er så vild, når du, altså det kan, halvdelen af tiden, så er receiveren jo ikke engang fri, når han kaster dem. Altså overhovedet, og det er også centimeter, vi taler om, for at gå helt galt, og sådan er det jo bare, men jeg er ikke så sikker på Patriots, som jeg har været tidligere. Så går vi videre til søndagens kamp, hvor jeg sad og så med en Cowboys-fan, jeg kalder ham lidt for sjov, kalder ham Bowman, men er Bowman efter San Franciscos Navarro Bowman, og jeg synes bare, det er sjovt, fordi selvfølgelig San Francisco og Cowboys, eller 49ers Cowboys, ikke lige fra mine bedste venner. Den kamp, holy cow, den var tæt til sidst. Og selvfølgelig så vinder Aaron Rodgers. Jeg overgår det ikke som Vikings-fan. Men kredit til Aaron Rodgers, han er bare immaculate.
ligesom Matt Ryan også er. Men de styrer kampen på det meste. Offense kørte lige ned, altså som varmt ned igennem smør, ned igennem Cowboys defense. Og det vil jeg simpelthen, altså nu må folk stoppe. Det har været et problem gennem hele året, at de aldrig nogensinde, Cowboys defense, har skulle vinde en kamp. Og jeg tror ikke, at sige, med bend, don't break, jeg tror aldrig, jeg har set, at defense break så meget, som de gjorde der. De var da helt horrible. De havde to stops i første halvleg, hvor de først får stoppet dem med, hvad er det, 4 minutter tilbage. De var da så pisse ringe. Og hver eneste gang, de fik et stop, så var der altså pass, kæmpe pass interference. De havde ingen business imod kastespillet, og de suttede. De var horrible imod løbet. Og det, jeg bliver nødt til at sige McCarthy igen, hvad er det, han laver? De går væk fra løbet til sidst i kampen. Det er først der aller sidst, at de vælger at begynde at løbe bolden lidt igen. Løb den da, ind med Michaels, ind med alle de andre. Stop nu med at bare blive helt, altså de bliver så åndssvagt konservative, når de er foran, og jeg ved ikke, hvad de har gang i. De har så mange matchups nede af banen, det er helt vildt. Og Cowboys, altså, de havde ingenting at foretage sig på defense. De var så dårlige på defense, og det er der nærmest kun grund af en horribel, horribel interception, eller fejlkast af Aaron Rodgers, der overhovedet giver Cowboys en chance. Cowboys offense havde en fest receiving-mæssigt, som enhver også kunne predict med den frygtelige secondary, som der huserer, undtagen safetiesne selvfølgelig, men cornerbacksne fra hvad hedder det, Green Bay er lort. Altså, det er helt til hest, det de leverer. Virkelig, virkelig skuffende, og de er slet ikke stedet op. De kommer til at blive et levende imod Falcons, hvis de har tænkt sig at levere på det her måde, den her måde. Og de kan ikke blive ved med at bare skulle vinde med gennem offense, men det kan man jo så sige, det ser sådan ud. Men de blev spist en mod en hver eneste gang, de stod isoleret med Des Bryant, det gik helt galt. Jeg synes, det er faktisk rimelig skidt, at de ikke fik udnyttet det lidt mere. Hvorfor fint, at de ikke sætter nogle screens op, eller får brugt Elliot lidt mere, hvor de faker, at han blokker den. Altså sådan nogle små dump-offs. Altså det er meget gået, hvad de har gang i Cowboys, og Cowboys O-line, han spillede horribelt i første halvleg, og det var først, at de fik styr på det, at de begyndte at spille godt igen. Elliot spillede rigtig godt. Prescott, hvad kan man sige? Det er ikke. Han har den der frygtelige interception, hvor han skal lægge den til den forkerte mand, hvor han ikke skal kaste den til Desperant. Der var et eller andet, der gik helt galt der, men udover det, så han sgu meget god ud. Begge quarterbacks er super mobile, og det kunne man altså godt se i den kamp. Begge forsvarer var decideret ringe imod med at containe dem. Og der var rigtig mange sekvenser, hvor de kunne løbe bolden ind, eller løbet for mange yards. Og det er simpelthen, altså, lige meget hvad jeg har lyst til at sige, at de her to hold, der går videre, de har virkelig haft problemer. At de her to hold, der nu engang gik videre af Cowboys og Packers, for mig så har de, altså når man ser over på AFC, de har ikke formatet til at vinde, ved mindre deres quarterback spiller deres livskamp. Der er ikke nok talent på det defense. Det mener jeg helt seriøst. Der er ikke noget. Der er ikke nok talent. Altså, du kan sidde og sige, at Packers front 7, den er bare helt genial. Eller der er safety så gode, ja, men de kompenserer så voldsomt meget for at prøve at få det lappet hele tiden. Og det skaber konstant ubalance, ligesom det gjorde for Seahawks. De er så vant til at kunne spille mand-mand med deres cornerbacks. De bliver slået hele tiden. Og hvad sker der så? Så er der intet, der fungerer rent presmæssigt op foran. Og det ødelægger hele lortet, når dit hold er defensivt er bygget op på, at du skal kunne spille mand-mand. Og det er bare svært at omstille sig fra. Ja. Jeg tænker bare ikke, nogen af de her hold, de har en business, hvis de møder Patriots eller Steelers. Nå, sidste kamp. Steelers, de vinder. Hvad var det, 18-16 imod Chiefs, en kamp, som var meget besynderlig at se på. Begge hold kommer rødglødende ud, og Chiefs scorer en touchdown lige med det samme, og Steelers, de går så i en field goal massakre, hvor de scorer, hvad er det, 6 field goals,
Og det er helt besynderligt, de løber bolden fremragende. Big Ben har 10 i lommen. Men når de kommer ned til red zone, og det er en blanding af Kansas City, der er gode ned i red zone til at stoppe dem, og så bare nogle forfærdelige spil af Big Ben og company. Det er virkelig ringe, det de får leveret dernede. Og man sidder og tænker, at det, er der ikke bedre løsninger til det? Det er jo nærmest bare bedre at gå 3 gange til Le'Veon Bell, eller få en anden running back, få D'Angelo Williams ind, og stå i 2 running back set, eller et eller andet, mix noget op her, eller fake den til en fodbold. Jeg ved det ikke hvad. Altså, gør noget andet end det her, fordi det er da frygteligt, hvad de laver, når de kommer derned. Det var helt håbløst, og de er foran 7-15 i en evighed, og de er lige ved at tabe, eller komme i overtime. Og de får egentlig teknisk set udlignet på en 2-point conversion, hvor hvad hedder nu, Harrison, nu er jeg helt glemt, hvad hedder til fornavn, den legendariske linebacker, skrøster Edge Rusher fra hvad hedder det, Steelers, sendt for, han, Harrison, ja, okay, jeg kan helt glemt, hvad han hedder, men det er lige meget, hvad han hedder til fornavn, Harrison, men han får lavet sine, han får lavet nogle vanvittige spil, og det er virkelig, virkelig godt, det de laver. De får fuldkommen neutraliseret Hill og stort set Kelsey, der ligner en klovn i den der kamp. Og de spillede bare en virkelig solid kamp på forsvaret. Og altså, hvis forsvaret kan spille på den her måde på Foxborough, så kan de sagtens vinde. Altså, de kan vinde det hele. Hvis forsvaret, de har tænkt sig at spille på den her måde, så er Sky's the limit. Fordi det offense, de har, de er kraftedeme svært at spille imod, når O-line de spiller på det her niveau. De er lige derop af mellem Packers og Cowboys O-line. Det er virkelig, virkelig flot, det de leverer der. Og det hele holdet, det er bygget op fra derfra. Selvfølgelig også deres stjerner på offense. Men jeg synes virkelig, at deres defense, de spillede flot. Lukkede da helt butikken indtil til sidst, hvor de laver nogle grove fejl på fjerde downs og åndssvage fejl. Men sådan er det, når du spiller med unge spillere. De skal altså også lige have en chance for at lære det her. Og det der er mest fantastisk ved det forsvar, det er en flot kombination af begge dele. Og de eksekverer bare. Altså de er, jeg har lyst til at sige, lige modsat Bengals. Så når situationen bliver stor, så i stedet for at falde fra hinanden, som Bengals gør, og lave en kæmpemæssig fejl, så lever de op til situationen, og det er bare en forskel. Og så kan han der Terry Bradshaw, han kan da have Viscott til at lukke sin bagdel med, Mark Tomlin er en dårlig coach. Han er da en fremragende coach, og det tror jeg, der er også enhver, der ved noget om fodbold ved. Altså, der er bare klasse fornægt, altså, aldrig med, hvad angår ham. Og han fortjener det virkelig, ja. Efter nogle lidt hårde sæsoner, der har været i playoffs. Men ja, så keypointsen er Patriots mod Steelers. Garanterer dig, dem der vinder er O-line, D-line, de vinder kampen. Patriots, de må, eller Patriots safeties, de skal spille lights out. Safeties og cornerbacks, de kommer til at betyde alt i den her kamp. De har virkelig, virkelig, virkelig meget at skulle sige den her kamp, hvad angår forsvaret, og det bliver så essentielt, at man kommer, eller at man ikke lader dem blive fri, som jeg egentlig til det, jeg synes, at Kansas City gjorde, altså med at blive brændt på den måde. De skal spille godt, og de skal kunne spille mand-mand. De skal ikke have alt for meget hjælp, fordi man bliver nødt til at relokere eller allokere ressourcer til at få pres på Roethlisberger, som altid har lavet nogle fejl i nogle af de her typer opgør, og det er han bare prone til, hvad angår også, når du får lagt pres på ham. Han laver altså fejl. Steelers omvendt, de skal virkelig, virkelig have styr på run-gamet, og så virkelig have taget de her korte ruter ned. Jeg er sådan lidt bange for, at de bliver slået dybt, men jeg ved det ikke. Det skal bare
for dem i alt i verden, så skal det bare blive sådan en rigtig, rigtig hård kamp, hvor det er front seven, der skal afgøre lortet. Altså, og det er sindssygt vigtigt, og så skal de bare have gang i Le'Veon Bell. Det er lang tid siden, jeg har set Steelers ikke være i stand til at løbe bolden, og du kan næsten garantere dig selv for, at Patriots de kommer til at prøve at stoppe det for enhver pris. Eli Rogers og Jesse James, de kommer til at have nogle vanvittige vigtige momenter i den her kamp. Det kan jeg også garantere dig. Og det skal ikke undre mig, at man kommer til at se D'Angelo Williams på et eller andet tidspunkt. Og så skal de være skarpere i red zone. Den er ikke længere end det. De kommer aldrig i Super Bowl, hvis de har tænkt sig at være sådan der nede i red zone. Så har vi så NFC Championship, hvor jeg spår Falcons, de vinder. Jeg håber jeg godt nok også. Jeg kan så bare overhovedet ikke se, hvad det er, Packers de har tænkt sig at gøre rent defensivt. De kommer til at blive kørt midt over der, og de har heller ikke et svar på det der mod running gamet. Hvis... Ja, det jeg er lidt bange for, det er, om Falcons de kan leve op til det hele. Rent defensivt. Der er secondary. De må i det mindste ikke gøre ligesom Cowboys og begynde at lave penalties hele tiden. De har en grov tendens til det. Og de bliver bare nødt til at lade modstanders receiver så gribe dem. Det kan ikke nytte noget, det der med at lave penalties. Og så er det bare, altså det er de helt små ting i kampen, som der skal være så meget fokus på. Det var egentlig delvis det, der vandt den kampen for mod Seahawks. Det var, at de ikke begyndte at lave bummerter, som Seahawks gjorde. Altså, de spillede helt fint, som de skulle, og de begyndte ikke at overgøre alt muligt fra os, og være alle mulige steder, de ikke skal være på banen. Ja, det kommer virkelig til at spidse til i de her kampe, og det handler virkelig om, at mange af de her unge spillere på defense, at de bare ikke må tælt, og de skal holde sig kort snor ud på den sidelinje, og de skal bare blive ved med at spille hårdt, og de skal takle igennem for dævlen da, og så skal de få lagt det pres på Aaron Rodgers. Men det er en hårfin balance med ham, men de skal være disciplineret, og hvis de ikke er disciplineret, ligesom Cowboys ikke er, så har du ikke en chance. Du skal holde din mand, og du skal rush disciplineret. Den er ikke længere end det. Og du skal ind og ramme ham. Der er altså muligheder, når du kommer ind og rammer ham. Han er ikke Gud hver gang. Og så bliver du bliver nødt til, når de her spil de extender, så bliver du nødt til at passe på med ikke at blive for greedy. Og din safety-skrost og linebacker, du skal næsten have en eller anden. Hvis du kan spille mand-mand, så er det altså virkelig vigtigt, at du har en QB-spy. Og i hvert fald linebackersne, de får altså en virkelig, virkelig vigtig rolle med at holde styr på tingene på de extended plays. Og jeg tror, der er rigtig, rigtig meget at hente på de der spil. Jeg kan sige selv, når min Vikings har spillet mod dem, der er det altså virkelig været sådan noget, der skråstreger, hvis du har en nickelback. Altså, de skal spille rigtig godt, for at du har en chance. Og det handler altså bare om at få taklet af. Altså, det var for eksempel det, Cowboys heller ikke gjorde. De taklede ikke godt. Og det synes jeg, at Falcons gjorde. De taklede godt. Og det er altså starten på defense. Det er, at du begynder at takle ordentligt. Og det sætter bare tonen. Altså, og jeg vil virkelig gerne have, at Falcons de kommer altså med energi. De kommer flyvende til bolden. Ikke alt det her bras med at være for langsom rundt om dem. Og ind og ramme dem. Altså ind og være fysisk dominerende. De er så sprængfulde med energi. Kom nu ind i hovedet på dem. Du har hjemmebanen. Og så må det altså bære eller brist, hvad angår det defense. De skal sige med pas på ned ad banen. Og det er virkelig, virkelig, virkelig. De skal virkelig passe på, når de sender blitzes. Det er altså vanvittigt vigtigt, at man ikke sender en blitz, eller begynder på... Ja, selvfølgelig skal man sende en blitz, men man skal disguise den godt. Og der vil jeg altså sige, det er altså vigtigt, at man ikke laver bummerter eller cowboys med udskiftning, og jeg ved ikke hvad, for mange downs de giver væk på det. De giver så mange, de bliver fanget hele tiden, og det skal være... indforstået, at du kan ikke lave udskiftninger mod Rodgers. Det sådan er det bare.
Så de spillere derinde, de skal altså være versatile, de skal kunne en del ting. Ellers må du fake en skade, men det er sådan noget helt andet. Så der er rigtig, rigtig meget, der skal strammes op på for Falcons, før de kan vinde. Men jeg tror også, de har en rigtig god chance på grund af deres defense. Turnovers i den her kamp, fordi jeg forestiller mig, at den bliver højt scorende, kan altså rimelig hurtigt sætte tonen for det her. Så jeg vil gætte på, dem der får, hvis der er et hold, der får de en eller to turnovers til at starte med i deres favør, de vinder nok højst sandsynligt også den her kamp. Så det gælder om at komme ind og få skabt nogle spil. Og det bliver jo lidt mit preview på det her. Det er, at man skal have disciplineret, og man skal have energi, og man skal sit med pas på ned ad banen. Og så må det altså bære eller brist. Den er vist ikke meget længere end det. Men jeg håber, du kunne lide den her video. Jeg tvivler på, at jeg kan lave en opfølging på den næste Super Bowl. Det kan jeg nok, når jeg kommer hjem. Men jeg er på skiferie den næste weekend, men jeg skal nok prøve at fange kampen af på en eller anden måde. Og jeg håber, du kunne lide den her video, og vil tjekke andre ud på min YouTube-channel. Vi ses! Da-da!